Vi er nu på vej til at smide Rune i søen. Det er spændende. Hun er lige der i center. Torben, har det været en god dag? Ja, det har jeg bare ikke. Dejligt. Og nu er jeg træt til Torben. Ja. Det var sjovt at give Mads og Daniel vand. Jeg kan også få Madsen lige spændt rundt. Jeg er også en anden Mads. Nå, okay, vi tæller ikke om det. Du filmer os, ikke? Ja, ja. Oliver, har det været en god dag? Ja, det var godt. Rune skal i søen! Rune skal i søen. Nu venter vi bare. Vi smukker i søen. Jeg filmer os. Hej! Det er fedt om grim. Ja. Jeg tager hovedet! Jeg tager hovedet! Jeg har badebukser på. Rune, hvordan har du det lige nu? Yay! Ikke kast! Yay! Du skal lige dukke et stykke. Jeg tror, jeg var bare lyserødt vand Okay, nu. så er der Oliver sur. No! Nej, ikke mig. Nej. Ikke i søen. Nå, det var den event.